Inden for de næste minutter er der mulighed for, at deres radio er helt hen i vejret. Det er altså ikke deres radio, der er noget i vejen med, men hele Danmarks Radio. 24/7. Og på Morten Messerschmidts indrømmelse, hvor Dansk Folkepartiets landsmøde i forbindelse med Mælt og Fælskandalen, hvor han indrømmede, at han måske lige havde stålet lidt for meget på sin kolleger, og måske var blevet for perfektionistisk, og havde drømt for store drømme, har helt heldig været hjemme hos Morten Messerschmidt, hvor hans sekundant, Anders Vistelsen, over ham og sørger for, at han i sin anger ikke gør noget desperat. Hvilken anger jeg føler! Jeg har drømt for store drømme! Jeg har stålet for mig! Nå, det er bare dig, Vistelsen. Ja, jeg kom bare lige for at sikre mig, at du har det godt, Morten. Hvad laver du? Jeg lytter til eftertænksom musik og tænker over, hvilken uret jeg har gjort. Blandt andet ved at drømme for store drømme og stole på andre mennesker. Ja. Nu skal du heller ikke være for hård ved dig selv, vel? Altså, du kan jo ikke gøre for, at du er så tillidsfuld, at nogen udnytter den tillid til at få dig til at stjæle en underskrift, vel? Præcis, Vistelsen! Morten, hvad skal du med den sabel? Lad være med at gøre noget drastisk. Selvskadende adfærd er ikke vejen frem. Selvmord må aldrig være løsningen. Du har ret, Vistelsen. Derfor tænkte jeg også lige, at vi skulle nyde et godt glas kremmer. Klokken er alligevel næsten 10. Jeg er helt glemt. Jeg skal lige noget ud på badeværelset. Hvad skal du derude? Morten, tror du ikke, jeg kan regne ud, at du har det helvede til? Du står og spiller modig, og nu prøver du at snige dig ud på badeværelset, hvor jeg udmærket så, at der stod en brødrest, der klar til at smide i karret. Jeg har fjernet den. Morten, alle kommer i politiske kriser, de fortryder. Og det er altså ikke en grund til at gøre en ende på det hele. Din store idiot! Jeg var i gang med at riste nogle stykker brioche til den hummer, der ligger i badekarret og køler af noget isvand. Ej, altså, Vistelsen. Nu har du fået for lidt, og jeg foretrækker min brioches brød. Det er altså virkelig ked af, Morten. Nej! Det er ikke din skyld, Vistelsen. Det er min. Jeg stoler for meget. Jeg stolede på, at du ikke ville ødelægge min mulighed for hummersalat og kremang. Men det gjorde du. Hvornår lærer jeg ikke at stole på andre mennesker? Måske var det en for stor drøm at drømme, sådan at starte dagen med kremang de bourguignon og hummer. Jeg ville det for godt. Først begge to var for ambitiøs, for perfektionistisk i mine krav til min mor med formiddagsbrioche. Hvornår lærer jeg ikke at være så perfekt, Vistelsen? Mine prioriteter er jo helt hen i vejret. Radio 24/7. Den originale taleradio.